Sommetider spørger folk mig, hvad der er forskellen på strategiformidler og præstationsformidler. Svaret ligger i tidshorisonten. Strategiformidler har fokus på den lange bane, på om din og dine medarbejderes arbejde ligger inden for de overordnede rammer og tager sigte på de langsigtede mål. Præstationsformidler derimod har fokus på den korte bane, på månedens mål, på ugens opgaver, samtidig helt ned på den enkelte dags opgaver for den enkelte medarbejder. Det, som du skal som præstationsformidler, det er, at du skal have ganske klart for dig, hvad er de kortsigtede mål, hvad er det, vi skal nå på de forskellige, til de forskellige tidspunkter, og så skal du have sørge for, at du hele tiden har føling med, hvor er I så i forhold til at performe, sådan som I har lovet til jeres kunder, eller til jeres kolleger, eller til jeres overordnede. Og afhængig af, hvordan status så er, så skal du være klar til at være på banen, sommetider med ros, fordi det kører godt og flot, og I er på target, eller I er måske forud. Til andre tider skal du skubbe på, for at tempoet kan komme lidt op, eller kvaliteten kan komme lidt op. Og til andre tider igen skal du simpelthen ind og løse et problem, der er opstået. Det kan være, at der er en flaskehals, det kan være, at der mangler nogle leverancer, nogle forudsætninger for, at I kan yde det, I skal. Eller det kan være, at når vi er nede på det helt korte sigt, at I har en ydelse, I har aftalt, som skal præsteres og leveres i dag, og nu har en central medarbejder i den opgaveløsning lige ringet og meldt sig syg. Så skal du ind og i det her tilfælde så finde en fornuftig omorganisering på opgaverne, sådan at den ene sygemelding ikke går ud over den her pågældende leverance, den her ydelse. Men generelt, den generelle retningslinje for, hvad du som præstationsformidler skal, det er, at du skal gøre, hvad der er nødvendigt for at hjælpe dine medarbejdere med, at de kan gøre deres arbejde til de aftalte tidsfrister.